Tidligere i julemissionen. Jeg tror, vi skal prøve at kontakte den gamle nisse. Det kan kun være juledæmonen, der har taget julemandens kraft. Bræt skov og finde lysets sten. Kan jeg få lidt hjælp her? Hvad skal jeg hjælpe med? Det forsvandt. Det er mærkeligt. Vi har mistet lysets sten. Håbets sten kan I finde af en ren hjerte pige. Håbet er tættere, end I selv ved. Tag afsted igen og send håbets lys op igen. Skal vi lave det der håbets lys der igen? Ja. Hvordan gjorde du lige det der? Håbets lys vil have os hen til skolen. Det kunne jeg se. Nu lykkedes det næseren at finde håbets pige. Men får de håbets pige til at hjælpe dem? Find ud af det i dag. Hvad hedder du så? Jeg hedder Josefine. Vi er på en vigtig mission. Hvad er det for en mission? Julemanden har mistet sine kræfter, og han vil ende med at dø. Hvordan det? Hvis julemanden ikke får sine kræfter inden den 22. så vil julen ende med at dø. Hvordan kan jeg hjælpe jer med det? Du skal tage med til Håbets Sø. Hvorfor skal jeg med hen til Håbets Sø? Fordi du skal kaste 2 sten i Håbets Sø, som vi har givet Jules magi. Hvad sker der så efter det, og hvorfor er det lige mig? Så skulle Håbets Sten dukke op. Og grunden til det lige præcis dig, det er på grund af, at vi skulle finde en renhjertet pige, og der fandt vi så dig, så det bliver dig, hvis du kan og vil. Det er ikke et krav. Altså, jeg kan da godt hjælpe jer. Så lad os da komme afsted. Stop, Josefine. Ved du, hvor vi skal hen? Nej. Altså, det hjælper ikke at gå, fordi når ikke du ved, hvor vi skal hen, så giver det ingen mening at gå. Så det siger lidt sig selv. Men for det første, vi går heller ikke. Hvordan vil I så komme derhen? Vi bruger magi. Så I kan trylle, altså... Magi? Du kan komme herind med hånden. Så lykkes det næseren at finde håbets pige. Jeg ved, om det lykkes næseren at komme til håbets sø. Find ud af det, måske i næste afsnit.